Danmarks yngste raketbyggere er 12 drenge fra ungdomsskolen i Ry. Igennem 2 måneder har de arbejdet rigtig hårdt på at bygge deres egen raket, og i dag fyrede de den så af langt hjemmefra. Vi er på et aflukket militærområde i Vestjylland. Om få minutter skal drengene her fyre deres raket afsted 2,5 kilometer op i luften. Hvordan har I det lige nu? Spændt på, om den kommer op. Ja, om hovedet kommer til at starte. Om den kommer ned helt igen. Efter godt et par måneders hårdt arbejde har drengene nu lagt deres raket i hænderne på en af de mere erfarne raketeksperter fra Danish Space Challenge. Hvor gode chancer tror du, de har for, at det hele lykkes? Det virker. Selvfølgelig virker det. Så. Du stoler på drengene? Det gør jeg. 100%. Stemningen er spændt, mens raketten bliver set efter en sidste gang. Ja, den kommer op, men det er ikke sikkert, den kommer helt ned. Affyringsrampen bliver gjort klar. Faktisk godt 100 kroner på, at den kommer helt ned. Ja, den kommer helt ned, men den... Ja, helt ned, så man kan bruge den igen. 100 kroner? Nej, det tager jeg ikke. 9, 8, 7, 6, 5, 4... Vi venter lige lidt endnu med at fyre den af. I februar var vi nemlig indenfor i fysiklokalet på ungdomsskolen i Ry. På de ting, vi skal have styr på. Husk, der er 2 ting. Rakettens farver og jeres arbejdsplan for næste gang. Det er drengene selv, der bestemmer udformningen af raketten. Hvem stemmer for den orange? Ja? Hvis det lykkes for os at få raketten op at flyve og helt ned igen, jamen så er det en succesoplevelse for alle drengene. At når du får lov til at arbejde med hænderne, og du laver det for dig selv, jamen så er det rigtig godt. Så føler du selv, at du har, jamen det er mit værk. Drengene skal selv bygge raketten fra inderst til yderst. Jeg er stolt over, hvis vi overhovedet får den op og får den helt ned. Ja, så er jeg stolt. 4, 3, 2, 1, nu! Ja, det har virket! Yes! Ja, den går perfekt. Det var godt. Den virkede. Det er rigtig godt. Ja. Vi er simpelthen så glade, at vi har fået den til at du. Det er fantastisk. Efter et kvarters søgen finder drengene raketten. Den er uskat, og alt er gået efter planen. Så. Var det hele værd? Ja, det er det. Helt klart. Det er simpelthen spændende. Det er helt klart. Ja. Det er det. Og det gode ved en raket, som den vi lige har set, er, at den kan fyres af igen, og det har drengene så tænkt sig at gøre.